Hej alle sammen, og velkommen til min ulandkender. I dag er det den 18. december, og fjerde advent. Fjerde og sidste advent. Så nu er der ikke så længe til juleaften, og det... Jeg glæder mig sindssygt meget. Især fordi vi skal holde julen hjemme hos mig i år. Og vores familie kommer. Eller i hvert fald halvdelen af den, så jeg glæder mig sindssygt meget. Men vi er også åbne. Den her jule, den er 18. jule, for I kan nok godt gætte jer til, at vi skal have noget advent. Jeg skal finde den 18. Den 18. er hernede i hjørnet. Okay. Inde bagved er der virkelig fjerde advent. Og ja, i dag er der jo fjerde advent, og de andre adventer har vi jo perlepadder jo. Og i dag skal vi jo den sidste, altså julekuglen heroppe. Og så efter vi har jævet den og strøget den, så skal jeg tage snor i andet træ, og så den her jeg hænger jeg dem op på mig. Den er på min trådhæsen. Og det er faktisk jeg til at se. Så de her afsvind på maskinen er blevet smule længere. Men det er også fint nok. Jeg har bestemt mig for, at det skal op på min trådhæsen, for jeg tror, der er plads. Min trådhæsen er blevet større siden sidste år. Så er julepynten der på hænger ikke så tæt, som det har gået. Men ja, jeg skal gå ind og jæve den sidste. Og lige nu Så var jeg klar og færdig med den, og det her det er den endelige, eller det endelige resultat. En fin julekugle med et snehug indeni. Og så her er der de andre to. Katten og hunden. Og de her tre ting, der kan skære snor i. Der er ganske almindelig sådan sygtråd. Og så skal de op på trådnæsen. Så jeg vil lige putte snor i dem, og så vender jeg tilbage. Så kom der snor i dem. Hunden snor både lidt for kort. Men det er jo lige meget, at de skal jo ikke hænge ved siden af hinanden. Så det er lige meget med højde sårskin. Men jeg nu skal lige bare op på trinhassen. Og jeg skal gøre det. Så
af de her parhænge. Musen der, og konen der, og hunden. Nu vil jeg sige mange tak for at så med på min sidste Jinne Advents video her på 4 Advent. Jeg håber, at jeg har haft en, eller har, den her dag, jeg har stået nu, en her en god 4 Advent. Måske jeg har haft, jeg har fået nogle gode adventsgaver, eller gave. Ja. Så er jeg på, at I vil like videoen, hvis der går godt kan give mig mulighed. Og godt kan give de her, ja, I er med kreative adventsvideoer, måske. Ja. Og så er jeg også på, at du vil gå ned og abonnere til mig, især hvis du er ny og vil fortsætte med at følge med min juleknap. Nu ved jeg godt, at juleknap snart er sult, men måske vil du følge med på resten. Efter juleknap her, så kommer der jo et video op hver anden dag igen, som peger. Og det bruger de sædvanlige hyggevideoer igen. Snakkevideoer, dansevideoer og sådan noget. Og jeg kommer også til at filme min juleaften. Den kommer måske bare ikke op juleaften, fordi jeg har ikke tid til. Men den kommer måske op den 25. og 26. nok mest den 26. Og så kommer jeg ikke til at poste den 25. for tror jeg ikke, jeg har tid til. Men jeg kommer stadigvæk en video op den 24. fordi det er jo sidste dag i min julekalender, så det bruger bare noget andet end juleaften, jo. Men ja, ellers så kommer der en masse andet spændende op. Jeg kommer også til at vise mine julegaver. Jeg kommer også til at filme en nytårsaften, så der er en masse, jeg kan glæde jer til. Men ja, så. Det kan jeg også glæde jer til, hvis du er ny og overvejer at abonnere, fordi så kan man også se det i fremtiden. Og så kommer selvfølgelig min andet indhold, som jeg peger af efter 2. det her december. Men ja, jeg håber også på, at I har det godt. Pas på hinanden, han har også på håndsprit, og at I sidder med hinanden, skål ben og stegpind. I ser her i julen, er det vigtigt at være sød med hinanden, at give hinanden kærlighed, og være glad og nyde hyggen med sin familie og venner og så videre. Ja, ellers så håber jeg på, at I har haft en god fordi advent op 18. december, og jeg håber på, at I har en glædende jul, eller en god jul. Ja, jeg håber på, at I nyder sneen. Ja, nu ved jeg ikke, om der er sne ved jer stadigvæk, men netop ved mig. Giv det nu. Måske hos vinderen det næste uge, hvor det burde tyvære. Ja, hvad hedder det? Jo, det hedder tyvære, tror jeg. Yes. Men nyd nu sneen til jængden er her, og nyd decemberen, for den er snart ved at være over. Desværre, sådan jeg synes, at det er for en sted. Men ja, vi ses. Jeg skal holde jer på, at vi fortsætter med at finde mad og fortsætter med at støtte. Det betyder rigtig meget for mig. Vi ses i de bedste, fordi jeg nogensinde kunne ønske sig. Hej hej, elsker jer.